wir schon. Det er nok Søren. Det er Søren. Det er Søren. Han fik grøn kort, fordi at han ikke kaster bolden over i hjørnet. Han fordi han bare lagde bolden, i stedet for at kaste over i hjørnet. Det var vist ikke August. God kvalitet. Se, man kan sende helt ind på bolden. Og det har ikke kvalitet. Kom så, Mads, man. Det er pisse nem. Hvor er det, man kan suge meget ind på det her kamera? Kom så, mål! Man kommer til at kunne høre det her bagfra. Nej, målmanden skriver. Nå, han skal tage den fra 6 meter. Ja, men han skal tage den fra 6 meter, hvis der er
Men så skal de også tilbage til midten, skal de ikke? Ja, nej, han skal, der var ikke målmanden på før, da de fik straffet. Men han skal tage fra 6 meter. Jeg går ud fra, at der er 20 sekunder tilbage eller noget. Nej, der har også været fyldt med i hvert fald. 10 minutter eller noget. Kom, kom!
Det er godt nok sygt. Det er August. August er udslaget, så det er meget godt. Det holy shit, det var en god find, det der. Det var ja, okay. Se, vi har ikke holdt. Jeg tror, jeg kan se det. Ej, men når det bliver en større skærm. Men jeg kan ikke... Det er så fint, ja. Nu kan I se deres angreb. Jeg zoomer rent faktisk ind på den anden side. Jeg håber godt, man kan se det. Altså, nu har de jo deres angreb her, og de sidder der for.